Yes. Yes. Ah. Oh, så bare... Jeg synes... Wow, de har fået det her bløde ned på her nu. Morten Kopp, holderen er her stadig. Ja. 235. Åh, du er sej, bare. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Husk nu bare, bliv ved med at rulle. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. En tyk dreng, der skal vælge det hele. Wack! Det er bare prank! Den siger man ikke, hvad den siger. Man må ikke hoppe ned, eller hvad den siger. Vi må ikke hoppe ned, så vi bliver bare siddende. Du kommer pisse banken. Jeg troede, du skulle til at skubbe ned eller sådan noget. Hmm. What a prank. Hej alle sammen. Åh, jeg zoomede ind. Hvad sker der? Oh. Jeg zoomede ind. Åh, oh, ja, da. 3, 2, 1, go! Og K vandt. Hvad har du tit? Dobbelt front. Hånden snart. Så lad være med at lande på benet der, midt i det hele. Så ligner det, at lave en dobbelt front. Ja. Det er lækkert. Following me, something popped in my brain. No baby, only you I see. Feels like I'm going insane. And only you can save me. Feels like I'm drowning. Se! Ja, det har været en forhold i rundt, så jeg... Du skal jo bare huske at tuck, og så bruge hoppet. Until you find your way back home.